så jeg spiller bare nu, men han spiller jo bare ikke ret meget. Og så kan man sige, så er det lidt ligegyldigt, hvilken klub du spiller, hvis du ikke bliver brugt. Og jeg tror bare, at hans mest nok er udlagt. Det bliver meget sværere at spille, og der er kapaciteter på skadeslisten fra München, som spiller samme position som ham. Og når du vejer tilbage, så er det sværere og sværere. Der har ikke tabt de seneste 6 turneringskampe. 10-4, så er det ikke. Og så er det 4 sejre, 2 overgjorte. Så det går der. Og så er det her, det er også fordi, det er rigtig, rigtig godt resultat. Der er sådan et spil. Der er rigtig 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 sammen rundt omkring. Men der var ikke totalt igennem i øvrigt. Men jeg tror ikke, det er ikke længere vant til at komme på parken. I de antal, som de var engang. Der er jo ikke rigtig mange af dem, der er inde i dag, det kan jo hurtigt have frem til. De er ikke ret til i parken. Så i forhold til stemningen, og hvad sætter op, som lige er her, og hvad er det i kampen her fra, så mange er der, som vi skal vælge. Så kan man sige, hvad der er. Så
så